Marginal reklamebureau flytter. Vi flytter mennesker, vi flytter holdninger, vi flytter os selv, vi flytter folks opfattelse af, hvordan verden hænger sammen. Vi flytter os hele tiden. Der var højt til loftet, nu bliver der endnu højere til loftet. Hvert minut, hvert sekund flytter vi. Vi flytter fra en yderlighed til en anden. Vi flytter fra et hus til et andet hus, fra et lille hus til et hus med mange flere muligheder. Plads til nye kolleger, gode kolleger, dygtige, geniale kolleger, der kan være med til at lave reklamer, der løfter sig op over gennemsnittet. Den gennemsnitlige reklame er død. Vi har ikke noget at bruge den til. Sluk for dit fjernsyn, luk din avis. Ring til Marginal Reklamebureau og få lavet nogle ordentlige reklamer. Nogle reklamer med noget indlevelse, noget idé, noget genialitet. Rigtige reklamer, som ændrer folks opfattelse af, hvordan verden hænger sammen, som kan kommunikere dit budskab ud, så folk tror på det. Marginal Reklamebureau er et full-service reklamebureau. Vi er stærke på analyse, strategi, design, web, film, hele vejen rundt. Det er os, der flytter folks opfattelse af, hvordan verden ser ud, hvordan verden hænger sammen. Der er alt for meget mode, alt for meget trend. Der er ingen originalitet i reklamerne i dagens Danmark. Det forsøger Marginal at gøre noget ved. Vi forsøger på at skabe nogle utraditionelle reklamer. Vi laver reklamer, som ikke ligner alle de andre reklamer. Vores reklamer ligner ikke den klassiske reklame. Der er en tendens til, at reklamer ligner hinanden. Hvorfor skal alle reklamer ligne hinanden? Den unikke reklame, den lille annonce i avisen, den du lægger mærke til, den du reagerer på. Vi flytter folks opfattelse af, hvordan verden hænger sammen. Du kan ikke sætte dig foran dit tv, uden at du bliver bombarderet med ligegyldigheder. Den ene ligegyldige reklame efter den anden med smarte reklameagtige personer forsøger på at overbevise dig om, at de er troværdige, at jeg kan stole på den danske bank, at jeg kan stole på Nordea, at jeg skal omlægge min lån i Realkredit Danmark. Jeg stoler ikke på de reklamer, de er utroværdige. De ligner alle sammen hinanden, de er falske, de er reklamesmarte, de er poppede. Det er ikke den slags reklamer, Marginal laver. Det er ikke den slags reklamer, vi vil lave. Vi tror ikke på den slags. Vi tror på det unikke, vi tror på det overbevisende, det ægte, vi tror på indlevelsen, vedkommenheden i reklamerne. Det er det, vi tror på. Det er den slags reklamer, vi skaber. Og det er derfor, at du skal komme ned til os og få lavet dine reklamer hos os, hos Marginal. Hos Marginal Reklamebureau skal du få lavet dine reklamer. Det er der, det virker. Så forstå det dog.